Jamen, så står jeg så her i bidende kulde og skylder en stor tak til vurderen Adrihasi, og fordi han har nomineret mig. Og så vil jeg gerne nominere min bror Jimmy og Benjamin og slagteren Finn. God fornøjelse. As a troop of clowns peeking out of the showman's car through Cabbage Town. Det var koldt. Jeg er ved at få varmen igen, og jeg glemte lige at sige, at hvis ikke I hopper i inden for 48 timer, Benjamin og Jimmy og Finn, så skylder I mig en middag på flammen.